Hvilket temaer går Venstre til valg på? I Venstre, der går vi til valg på følgende temaer. Det er tid til en vækststrategi i Lolland Kommune. Det er tid til at komme tættere på borgerne. Og det er lige fra de små børn til de ældre, til når det er, vi skal sige farvel til hinanden. Og så er det involveringen. Fritids- og kulturlivet, vores fundament, som vi står på, og som der er det, der gør, at der skal tiltrækkes nye borgere. De skal komme og bo her, for der er helt fantastisk. Og jeg er klar til at gå foran ud af den strategi. Jeg hedder Tine Winther Clausen. Jeg er borgmesterkandidat for Venstre Lolland.